Hej så YouTube. Hej så. Og velkommen til den her video. I dag der skal vi kigge på den her server, som hedder HC5. Dem kalder jeg den i hvert fald. Det der med punktum og punktum imellem HC5. IP kommer til at ligge i descriptions. Det gør den også. Og jeg håber virkelig vi joiner den. Og som I også ved, så er det Hungerhamster. Altså, vi har allerede lavet en reklamerende video om den her server, men nu gør vi det bare igen. Ja, på min channel. Okay, det vi gerne vil vise jer, det er alle de ting, altså vi vil gerne vise spawn. Ja, spawn. Ja, det gjorde vi det også i den anden video, men okay. Men her kan I se det igen, hvis I følger med i min channel. Og der er lidt lag. Jeg lige Rangsene her. Der er ikke så mange rangs lige for tiden. Altså owneren, det er Hamster 2005. Mod Salonen, så admin. Og så jeg har laggede lige, så jeg gik lige ud. Og så har vi så Oliver, som er GM. Men jeg siger lige Bertram. Er du GM? Bare lige et spørgsmål. Okay, hey, Malte. Hvad? Vidste du, at i 1995, der havde man biler, der var lavet ud af glas? Seriøst? Ja. Seriøst? Det var sjovt. Nej! Hallo. Hej. Undskyld YouTube. Det var sådan en vane, vi har. Ja. Sådan er det bare. Malte, vidste du, at i Kina, der havde de firkantede vandmeldinger? What the heck? Ja, det er rigtigt. Har vi den der? Nu vil jeg gerne vise jer nogle kister, vi har her. Mig og Victors. Så har vi dem der. Jeg vil gerne vise dem fra starten af. Det er den første kiste. De ikke tjener over imellem, så noget vi selv har lavet. Undskyld, jeg var på en sang på hjernen i YouTube. Jeg ved godt, jeg er mærkelig. Det skal I nok bare vende til. Hey, der er noget Malte og Victor her. Er der? Ja, du kig. Og hvorfor det hedder Malte og Victor? Ja, det er fordi mig og Victor, vi er sindssygt gode venner faktisk stadigvæk. Frederiks PvP'ers. Lol. Så skal det lige siges, at mig og Malte bliver OP. Ja, måske. Og hvis I joiner den her server, så vil mig, Victor og Oliver vil blive rigtig glade, og selvfølgelig også Chester og Salonen. Ja. Men det er sikkert, at vi bliver OP på grund af du er gode venner med Victor, og jeg er hans fætter, så... Oliver, ved du hvor vores bad-home er? Hvad for noget? Det der hus der, hvor vores superheltgruppe er. Ja, jeg kan prøve at finde den. Og jeg skal ikke vise det til YouTube. Jamen det er også det. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde det. Jeg elsker det sted. Gør du ikke også? Jo. Ja, jeg har exo, jeg kan finde det, tror jeg. Din hacker, Malte. Du skal ikke sige det. Nej, undskyld. Altså, vi tager... Victor, vi lover. Hvis du ser den her video, så lover vi at fortælle, at vi tager hans hacker. Ja, jeg har fundet det, Victor. Jeg har fundet det, Oliver. Ham der vandler til Victor. TPA Malte. Nej, nu kommer jeg til at TPA til mig selv. Okay, Malte. Det tager vores OM. Er det her hus? Jeg kan nemlig ikke helt rigtig huske det. Jeg er sådan noget klamt tår. Hvor er du? Jeg tror sgu, jeg er i hummet. Jeg tror jeg faktisk er i vores. Ja, vi er i vores hus. Hey, YouTube, hvis I starter med at se mit Mr. Brothers tattoo. Her bor han så. Jeg skal lige unlock sådan, så I kan se, hvad jeg har. Kisten her, den er vi meget glade for. Ja, det er min kiste faktisk. Og selvom det er mig, der har lavet det. Og nu tager jeg lige sådan en hove. Er det i orden? Ja, jeg har kopieren. Tager du min hove? Ja. Du kalder den ikke for Malte og... Måske. Jo, det gør det. Yes. Wow. Jeg ved, hvad den hedder. Den skal hedde PvP-dims. Ja, det var en god idé. Det kalder jeg også min anden hove.
skal min altså også. Jeg henter, hvor Karl sidder. Sit hus. Ja, Hans jeg kontor. skifter lige navnet om til Batman. Jeg har bare ikke min superheltedragt på lige nu. Så ja, det hedder han. Jeg henter, hvor jeg så. Malte, jeg har ikke set dit kontor endnu. Det må du heller ikke. Ja, Malte. Den skal hedde Og YouTube, det her, det er blevet sådan en lille video. Hey, vi er ikke færdige, vel? Nej. Og vi vil lave mange videoer på den her server. Men det er dig, der har lavet den her kultur, hvor der er restaurant og alt det der. Og kiste, hvor der ligger sådan nogle 3 bøger, man kan skrive i. Og det der bibliotek og alt der er lavet her. Nå. Nu skriver jeg lige IP i den her bog. Og du skriver ikke engang. What the heck? Jeg har fundet en bog, der hedder Victor. Den skal jeg nok finde tilbage. Underskriv. Nej, annullér. Færdig. Og her der har vi så biblioteket. Alle vores dejlige bogreoler. Heroppe der har vi... Hey, hvor mange Oliver, George og Chester, de er meget vigtige opgaver. Nej, det er det ikke. Jo, de skal altså også være med. Ej, men mig og Victor, vi er vanvittige til værmøller. Spørg Oliver. Prøv at spørge Oliver, hvor vilde vi er. Ja, jeg vil også. Prøv lige. Altså, jeg vil ønske, jeg var med, men altså... Malte, kan du høre? Jeg laver en sejt. Ja. Væltet. Det er ikke bare fantastisk. Nej. Martin, det er ikke bare fantastisk, Malte. Og Malte. Jo. Nej, jeg synes... det er det kontor. Hvorfor er det en jernbør? Der er slet ikke noget inde i dit kontor. Har det heller ikke det. Hahaha. Hvorfor er det på sådan et sted? Hej, Malte. Hej Victor, vi filmer YouTube. Victor. Ja. Vi filmer YouTube lige nu. Nå, Victor hacker så lige den her samtale, så når vi faktisk ikke tog. Og det er så owneren. Det er owneren. Ja. Hvilken server spiller I på? Din. Ja, din. Du har søgt bedre. Og der bruger du Malte til. TP Malte. Hvor lang tid har ham der, hvad hedder han? Han der var, Hallo, Chester er mega ondt mod ham. Hvorfor det? Han lukkede ham inde i sådan et sted, hvor alt sådan noget, og jeg sagde noget stop til ham, hvor det er mine venner og alt sådan noget, og han fortsætter bare. Eller anden grund. Han kan da ikke være owner mere. Han owner. Nej, Philip. Jeg skal lige sige det til min storebror. Hallo, han tjekker på Undskyld mig, jeg bliver nødt til. Du kan ikke være så ond med ham her. Bertram. Han teleporter ned i lava. Du kan faktisk godt teleportere ned i lava. Philip. Du kan ikke være 18 mere. Om du skal gøre sådan, Philip, så skal du... Om du gør sådan, Philip, så kan du... Okay, så... Så nu har jeg sagt til ham, nu kan jeg få... Bare gå, Philip, bare gå. Hvordan har han... Det...
Hvem siger? Hvor er han dog? Hej, hej YouTube.